Vi har jo ikke nogen forståelse af, at vi selv står for den flygtningestrøm, som, som kommer til Europa. Antisemitismen øh, i sin værste form er altså et øh, europæisk fænomen. Man kan jo sige, at øh, de europæiske medier øh, tager fat, hvor de slap, når det kommer til at, øh, til at svine øh, en folkegruppe til. Det er fuldstændig tydeligt, at Danmark har været med i militære koalitioner, i øh, Irak, i Afghanistan, øh, sågar også i øh, i Libyen, så øh, kan man jo sige, at NATO er den største krigsmaskine i solsystemet. Man... Du sagde forleden dag, at da du øh, øh, blev stillet op for Nationalpartiet, at vi er en del af terrorapparatet det er vi. Mener du det? Ja, det mener jeg helt mener bestemt. Du det? Ja. det? det mener jeg. Vi er, hvis vi ser på, hvem der øh, destabiliserer nationer ude i den hvide verden, hvem der skaber flygtningestrøm, hvem der myrder flest mm. civile. Danmark er ikke USA, er ikke skyldige, at folk flygter fra kamp her der senere. Det siger jeg skam heller ikke. Okay. Men derfor er vi stadig forpligtet over for de mennesker, som, som drukner på havet. Vi er vel forpligtet over for vores mennesker, At uh, USA skulle have været truet af en kamelstat uh, i Mellemøsten, ja. det grænser sig jo til det, til det humoristiske. Jeg vil gerne, jeg vil gerne have et, et forbud imod, at flygtninge, som kommer til landet, kan tilslutte sig f.eks. Gellerup-parken, f.eks. Trillegrøn.